Skal vi tage skoene af? Ja. Så. Sådan et sted har vi aldrig været før, Niels. Nej, jeg har da ikke sådan specielt lyst til at være her. Nå. Det er vores moské. Ja, okay. Det er det mest brugt på fredag, så det kommer mange folk. Er du glad for, at I kan få lov til at praktisere islam her i Danmark? Ja, selvfølgelig. Okay. Kan jeg få lov til som kristen, åbenlyst, få lov til at praktisere min religion i Saudi-Arabien? Du skal spørge Saudi-Arabien på Jamen, jeg spørger dig efter. Du bør vide det. Jeg ved ikke om Saudi-Arabien. Du bør vide det. Ja eller nej? Ja, det skal ikke spørge mig. Du skal spørge Saudi-Arabien på Saudi-Arabien. Jeg snakker om den land, jeg kommer fra. Han praktiserer takia nu. Jeg ved godt, hvad takia betyder. Ja, nej, det tror jeg ikke. Jo, det går ikke godt. Nej. Det kan stå. Takia, vi er imod takia faktisk. Det er haram hos os. Ja, nu praktiserer jeg takia igen. Ja. Hvad skal vi gå rundt lidt? Med hensyn til Danmarks fremtid og islam, hvad er din drøm så? Og så jeg håber, at hele verden bliver muslimer. Ja. Selvfølgelig, det er min opgave. Det vil så sige, at så skal der være sharia-lovgivning. Nej, jeg har ikke sagt det. Nej. Jeg siger, at jeg håber, at du bliver en muslim en dag, eller jeg kalder dig til islam, eller ham, men, eller alle. Hvis det skal være et kalifat, og det skal være idealstat, så skal det være... Det er ikke vores opgave. Så skal der praktiseres sharia-lovgivning. Det er ikke vores opgave her, som muslimer, som vi bor i Danmark, at vi... Nu er det takia igen. Jeg ved godt, hvad målet er. Jamen... Du synes, du ved. Sagt, at du vil gerne hele verden skal være muslim. Du synes, at du ved. Men jeg mener, at du ved ingenting. Okay. Man kan kun bruge det her takia i krig. Okay. Det vil sige, som muslim, så må du ikke lyve over for vantro. Nej. Det må du ikke? Nej. Okay. Okay. De er forskel, min ven. De er forskel mellem en til den anden. Jeg er ikke din ven. Du må bruge et andet udtryk. Yes. Fint. Nu tager jeg ikke skoene af mere. Hvis jeg skal tage mine sko af igen, så går jeg ud. Hvis du skal have dine sko af en gang til, så udvandrer du. Ja, det gør jeg. Men jeg forstår overhovedet ikke, at du ikke har den mindste nysgerrighed. Du kommer jo sådan set, du kommer jo og har truffet det hele på forhånd, dine beslutninger og din holdning til, hvad det her det er. Jamen, fordi jeg ved, hvad det er. Ja. På sigt, hvis man får indført et kalifat og sharia-lovgivning, Mads, at du ikke fatter det. Men du betragter det her... Jamen, ved du hvad? Du er nødt til at forholde dig, at det er det, de arbejder på. Du er ekstremt dårlig til at lytte, når man har en diskussion. Jamen, det er fordi, du er faktaresistent. Ja. Du håber, at altså, hele verden bliver muslimsk, og der bliver et kalifat, og der bliver indført sharia-lov. For os en kalifat, det betyder... Ja eller nej? Jeg tager det på den måde, at jeg skal forklare til dig, at når jeg snakker om kalifat, det betyder, at en land, som folk, de tager deres rettigheder, som de bruger ligesom det her, vi bruger nu her i Danmark. Så det er det, hvad vi tænker på, vores kalifat, kan man sige. Ja. Og det indebærer, at så skal der være sharia-lovgivning? Ja, selvfølgelig. Okay. Det vil så sige, hvis der er indført sharia-lovgivning, hvad er straffen så for at forlade sin tro? Ja, så er det dødsstraf. Okay, ja. Men ønsker du det? Altså, er det dit drømmescenarie? Jeg kan ikke vælge. Det er ikke min ønsker. Jeg er som muslim og accepterer islam, så jeg er nødt til at acceptere hele bakken. Lad os sige, jeg blev muslim under de forhold, som du lige har skitseret, du ønsker dig. Så vil det være meget karakteristisk for mig, at på et tidspunkt, så vil jeg komme i tvivl og skifte over til at blive kristen. Hvad vil der ske med sådan en stor tvivler, som jeg er? Jamen, som vi sagt før, at islam, i sharia, det er en regler, det siger, at hvis der er en muslim, han forlader hans religion, så det er en dødsstraf. Ja. De siger det. Igen, jeg vil sige. Du bliver et hoved kortere, Mads. Jamen, det var sgu tankevækkende. På hvilken måde? Det han ønsker, det er, at alle i hele verden bliver muslimer. Ja. Det jeg ønsker, det er, at vi skal hylde størst mulig mangfoldighed. Du tænker på ham,
med din logik, med dansk logik. Det er der, det fejler. Rejs til Saudi-Arabien, rejs til nogle af de der muslimske lande, hvor nogle de kommer fra, og så opleve en hverdag. Nej, så skal du se.